Hej Maria, og velkommen til endnu en ny video, som omhandler vores dejlige butikhandel, som er i stor fremdrift. Tonja er i gang med at give det den sidste lag maling her i Naturalæseafdelingen. Og det er rigtig dejligt, når vi når så lidt. Er det ikke rigtigt, Tonja? Jo. Det er vi glade for. Helt vildt. Der er lige en radiator, der vi skal have lavet et eller andet ved. Der skal ikke stå farvel på den. Der skal så blive. Det er genbrug af radiator, så den skal ikke ud. Men det er rigtig dejligt. Vægene her er sidste omgang, de er igennem. Så er hele det her faktisk klar til at få lagt tæpper på. Vi mangler så selvfølgelig lige at få malet trappen der. Men lad os nu se, hvordan det ser ud, når weekenden den er omme. Jeg synes, vi skal også lige lave en update herude, Tonja, i vores gårdhave. Herude i vores gårdhave, der er kommet sand på. Og Alexander, han skal på mandag sammen med en praktikant lægge fliser her. Skal det stampes og rettes af. Og så skal lægges de fliser, som egentlig lagde herinde før, fordi den kan vi sagtens genbruge. Så de bliver lagt herude. Og det er rigtig godt, fordi nu kan I se, at slutpudset er blevet lavet på den her side. Den er faktisk klar til bare at stå tørre nu, og så skal den males hvid på et tidspunkt. Og så skal vi have nogle solbænke i her under vinduerne. Og dem har vi også liggende herinde. Vægen heromme i gavnen, den har fået første gang. Men den skal altså lige have en omgang mere. Det kunne vi ikke lige nå i den her omgang, men det bliver lavet på... Altså lige så snart vi har noget godt vejr igen, og det lige har tørret lidt, så får den en omgang pus mere. Og så er den også klar til at blive malet. Så det tager bare form, det hele. Rigtig, rigtig dejligt. Den her kloakrør, der ligger her, den kører herover, fordi at vi skal have en tagrende og et nedløb på. Det skal kobles på her, så regnvandet løber her ned i. Og her, der kan I jo se, at vi har en ny tagrende på nu, og den skal vi have til at løbe dernede. Og Lone selv er i gang med at lægge pus på en gammel væg her, som der var en del revner i. Det var en pusset væg, og i stedet for lige at skal til at bruge pus på den igen, jamen så har jeg simpelthen valgt lige at puste den op med noget let spartel. Altså jeg kan bare se, når de der væge der, de lige får sådan en makeover, de gør underværker. Så når den ellers er tør, så slipper jeg den ned, og så kommer der en gang filt på den. Ellers så er jeg i gang med at give det her sidste lag spartel på femcentpladerne her. Og så er de jo faktisk, ja, nu skal jeg lige hele vejen rundt her, inden at jeg kan sige, at de er færdige til at blive slippet. Herinde er der blevet lavet en boks nu, hvor selve cisternen den er inde i. Så det er også klar til at blive spartlet. Hold nu helt op alt det spartelarbejde, der venter. I dag er det mandag, og det er uge 7. Og når det er uge 7, så har vi været så heldige at få hjælp på. Og det er faktisk Benjamin, der har været her før, og som også ofte har været med på kanalen her. Han har simpelthen tilbudt hans arbejdskraft til os i dag. Og ikke nok med det, men vi har også Dillian, som også har været med DK Total Entreprise ude før. Benjamin, hvad laver du? Jeg vil have pillet et afsted, eller noget. Du vil få noget beslag af, ikke også? Ja. Og så trænger vi sådan til at få ryddet op derop, så det er han faktisk også i gang med. Ja. Der er også noget helt andet. Vi har en, jeg har savnet sindssygt meget. Hende har vi også med i dag. Nej, han savner mig. Hallo. Hallo, har jeg været savnet? Mega. Åh, det bliver jeg helt glad, jo. Altså, jeg har savnet din hjælp til det, alt det her spartelarbejde. Det kan jeg godt. Og nu er det altså dejligt, at I er ved at være rask igen. Ja, det, ikke? Det synes jeg også. Så her er det uge 7, så det vil så sige, at vi også har børn med. Ikke, Josefine? Du har ferie, har du ikke? Nej, jeg skal have sko på, og så skal blive herovre. Så det er faktisk det, der er lidt fedt ved at have den her butik her. Det er jo en stor fællesskab af, ja, med hjælp på kryds og på tværs. Tonja står oppe i butikken, og det værste af det hele, det er, at det er uge 7. Nej, det er ikke nok med, at det er uge 7, men det er også valentinesdag. Og når det er valentinesdag, så er der jo nogle kur, der skal laves, og det er ikke dem, Tonja, hun er allermest glad for at stå med. Der tror jeg nok, hun mangler assistance, især dernede fra. Så, men Pernille og jeg smutter op i butikken her senere, og så får vi lige de der kur lavet til dem, som har ordret det, så det er ret fedt. Lad os lige gå ud og se, hvad det er, at Alexander har gang i herude. Alexander er i gang med at lægge fliser her, og som I kan se, så har han jo fået hjælp på af Jillian,
så kan de se, hvor godt stykke arbejde vi har gang i. Ja, så hvis nu det her det ikke lægger helt som det skal og har den forkert fald, så ved I, hvem det er, der er... Er det ikke bare godt? Men det er rigtig dejligt at få de her fliser lagt faktisk. Der har været sådan lige lidt snak om, at vi skulle have faldt den vej og den vej ud. Så du har måttet lige pille noget op en gang, ikke også? Jo, desværre. Ja, men nu kører det. Gør det ikke det? Det gør det i hvert fald. Ja, og en god arbejdsmand. Tony, hun ligner sådan en rummand. Hun ligner en Michelin-mand. Så skal vi i hvert fald have nogle flere deler rundt omkring, tror jeg det. Men faktisk så er det rigtig dejligt at have de her dragter på, når vi arbejder med den her filter. Fordi der er sådan nogle små pigge i, og de klør, hvis man får den på huden. Så nu har vi lige haft lidt spændende her op over i loftet der, fordi vi havde trappehullet der. Og det er godt nok langt ned, når man er inde deroppe. Ja. Det er i hvert fald det går en rigtig vej, og det er dejligt at lige være to til det her. Så det er jeg faktisk rigtig glad for. Og skal lige prøve at se drengene derude. De er ved at lægge de her fliser, som forhåbentlig gerne skulle blive færdige med i dag. Det håber vi, de gør. Det siger Alexander, de gør, så det krydser vi fingre for. Torsdag den 17. Hvem var fødselsdag, Tonja? Nej. Ja, det har Tonja. Tonja, hun bliver 22. Og gud, hvor tiden dog løber. Det er helt vildt. Det er jo hverdag, men her i familien, så gør vi en del for at prøve på, og selvom det er hverdag, og så, hvad hedder det, ligesom at få lov til at fejre en fødselsdag, ikke også, Tonja? Ja. Det er hverdag nu. Jeg skal ned og se til drengene ned i Nørre Nebel. Tonja skal op til Pernille i butikken i Lunde og følge med på videoen. Der er nemlig lige sket, eller vi har fundet et kæmpe hul. Igen. Ja, igen. I butikken i Nørre Nebel. Så er vi kommet ind til Nørre Nebel, og jeg står lige uden for butikken lige nu. Og i går, da de var ved at skulle grave det her ud, ligesom for at få spærret af med fugt ind til kælderen her, så fandt vi en kæmpe stor hul hernede, som gik hele vejen ind under. Og faktisk så var der ingen sokkel her støbt. Så lige nu, der har de understøttet det her med en sokkel. Og nu skal vi lige have gravet lidt op herover for at se, om det strækker sig endnu længere hen. Du kan se, at de har allerede fået støbt herned og har fået noget isolering og noget lagt op imod muren. Og så tror jeg lige så stille, at det lige skal arbejdes lidt længere hen. Sådan er det med gamle bygninger. Man møder nogle udfordringer, og gudskelov finder vi den, så vi kan få den udbedret. Så er kagemanden klar. Jeg har simpelthen lige været hjemme og lave en vandbakkelseskagemand, og jeg vil nu køre op til pigerne i butikken. Og jeg har lige snakket med Brian og Lærke også. Jeg tror faktisk også, de kommer derop. Lad os håbe, Tonja, hun bliver glad. Fordi at, så får hun trods alt lidt kagemand på arbejde, og så kan hun komme hjem og fejre den her senere. Så lad os komme op med en kagemand. Det bliver ikke det helt store arbejde i butikken i dag, men jeg skal derned både i morgen og hele weekenden også. Fordi at den her dato, den 12.3., vi kan ikke rykke den nu. Der er alt for mange, der ved, at den åbner, så den skal være færdig. Om så det er natarbejde. Sådan er det, og sådan bliver det. Tonja, jeg fik ikke filmet, du fik ikke kage med. Oh, det er da rigtig god. Og Tonja, hun har en af mine gaver på. Ja. Og så har hun også lige fået den her af sin mor. Og det er til vores butik. Plus blomsterne. Ja, plus blomsterne. Og de er faktisk rigtig fine. De er til min vase. Jeg er i gang i Nørre Nebel igen. Og vejret er simpelthen så underligt. Det sneer ude lige nu. Og se her. Men sådan er det jo. Det danske vejr er utilregneligt. Lige her, hvor de her fliser er lagt, det er der, vi får vores skur til vores mountainbike. Så det er rigtig dejligt, at det er kommet op at stå. Og ja, så kan man se resterende her. Det her, vi skal have lagt med træterrasse. Og det er også her, man kan sætte sig ude og nyde en kop te, kaffe, chokolade, eller hvad man nu kunne tænke sig. Eller vores aloe vera drikke. Eller kombucha drikke. Alting begynder at gå den helt rigtige vej.
Herinde, der er gulvet blevet slebet fra resterne af det tæppe, der sad her før. Så alle tæppe og limrester er væk. Lige lidt mere slibning her, så skal vi i gang med at have gulvtæppet lagt. Og ja, også fordi malearbejdet stort set er blevet færdigt. Det er dejligt. Og hernede i mellemgangen til BF for Naturalese, hvor vi har Drive-In Greens, der er der blevet spartlet på bane. Der er sat væv op, så det er faktisk klar til grunderne. Jamen, hvor det tager form. Og lad os så lige gå ned i BF-afdelingen. Jamen, der er ikke et øje tørt. Fordi prøv at se her, der er færdigt. Alle spartelarbejde er nu færdigt. Det er simpelthen så fedt. Badeværelset derovre, det er spartlet færdigt. Alle vægene her er spartlet færdigt. Og det, der egentlig skal ske hernede nu, det er, at der skal væv oven på de her væge, og så skal der grunder. Der har vi væv på, der mangler vi grunder. Men ellers, så begynder det bare lige noget. Herinde i vores lille badeværelse, der er der også spartlet, og den her er faktisk grundet og klar til at sætte nogle fliser op på. Så det skal også nok blive godt. Vi glæder os så meget. Det bliver mere og mere virkelig for hver dag, man går hen. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få det her solfilm af vinduerne herop med nogle forsøg. Hvis I lige lægger mærke til det, så kan I se, at der simpelthen er sådan noget film på her. Og det er krakleret, så det sidder egentlig ikke særlig pænt. Det bliver nødt til at skal have af. Det kommer til at tage lidt tid, men ja, det er vist kun et. Der er kun én ting at sige til det, og det er at se at prøve at komme i gang. Det er lørdag, og vi er i gang endnu en gang med at male hernede. Men nu skal I lige se, hvad vi også er i gang med. Som I kan se, så er vi ved at montere bordpladen, sådan at der bliver lagt en MDF-plade, og oven på den, så skal vores gulv ligge. Inden under vores adresse, så der kommer der også en hylde til at være. Så vi skal have en hylde ind under, som vi har nogle ting. Altså vi har noget lidt vores ting på. Alt lige fra papir og ruller til ja, diverse små ting, som man nu altid har. Altså det her, det bliver rigtig fint. Det er dejligt, at det begynder at tage form. Og jeg er helt vild med den her disk. Den bliver så flot. Og det er simpelthen centrum her i rummet. Det bliver rigtig godt med arbejdsplads. Og så kan vi også lige have lavet en over her. Og i morgen søndag, så er det meningen, at Andres og David går i gang med at montere vores gulv her. Og det er jo for jer, der har fulgt med i det forrige video. Den her gulv, som det bliver lagt her. Så går drengene i gang med at lime gulvet fast her. Det ligger klar. Det er sådan, at det her gulv her, det skal monteres i en indeklima på i hvert fald 20-25 grader. Så radiatorerne, de kører på maks lige nu. Ellers så hele gulvet jo slebet, så vi kan få den der monstrum afleveret igen. Det ser faktisk ret godt ud, når jeg sådan lige selv skal sige det. Også herovre på de store vinduer er der taget hul på den her mysterium med det her solfilm. Det virker rent faktisk med opvaskesæbe og en skarp kniv. Så kan man faktisk tage det her af. Så det er godt. Vi fik en fif af en, der er vant til at montere sådan noget solfilm her. Han sagde, at en skarp kniv, masser af skarp knive og sådan noget vand med opvaskemiddel i, så er du simpelthen kørende. Og han havde delt mig ret. Prøv at se, hvor lidt det går af. Det her vand, det er faktisk siddet på lidt det her. Har det ikke det? Jo, det har det. Ja, prøv at se, hvor nemt det går af nu. Hold da op. Ej, prøv lige at se her, hvor nemt det går af. Nå, men det er også fordi det her, det tror jeg, det er fordi, du har været det ind. Og klokken er næsten 7:30. Det er lørdag aften, men helt ærligt. Jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at arbejde lidt videre fra den trap derhen. Fordi det hele tager bare tid. Det tager bare tid, alt det her malarbejde. Og tingene skal gerne have mere end én gang. Så jeg tror lige, jeg fortsætter lidt endnu. Måske en time, måske halvanden. Vi ser. Søndag aften, og der er stadigvæk tryk på her i butikken. Andres og David er i gang med at skal have gulvet herinde lagt.
Men vi har simpelthen opdaget, at leverandøren har givet os nogle forkerte kasser med. Så det vil sådan set sige, at en tredjedel af alt det gulv, som Andres han har haft med her i butikken, det er faktisk en anden type end dem, vi i første omgang havde tænkt os, det skulle være. Men lad os nu lige se her, hvad vi har fundet ud af. Man kan sige, at i første omgang så var det meningen, at det skulle være den her, og de skulle have været lagt sådan, at den ene den kørte den her vej, og den anden den der vej. Men vi opdager så, at der faktisk er nogle helt sorte felter i pakkerne her. Og hvad gør vi så? Fordi vi har faktisk ikke tid til at få den byttet. Så ja, vi fandt en løsning, og nu skal vi bare se. Vi får simpelthen sådan et gulv her, som bliver mixet på den ene og den anden måde. Og så kan vi faktisk få det til at gå op som helhed. Så vi håber, det her det bliver rigtig flot. Andres er i gang med derovre nu og skal lægge de første. Og her kan I se, at han har taget laseren ud for at finde midten i selve lokalet her. Og han har limet gulvet her med noget lim. Og så kører han faktisk derovre og lige nu. De første er altid desværre, fordi at vi skal lige være sikre på, at de ligger lige hele vejen. Og sådan nogle dejlige små stykker, vi lige kunne ende med, da vi kommer her til slut. Puha, jeg er så glad for, at vi lige fandt den her løsning på de her gulv, eller det her gulv. Nogle gange så møder man jo så nogle små udfordringer her, som lige skal løses. Det her, det var så dog en af de lidt mere spændende og sjove udfordringer, det var at få det her brugt, vi nu havde leveret. Og jeg er ganske godt tilfreds med resultatet. Jeg synes også lige, I skal se, hvordan det ser ud. Lige nu der er der lagt 2 strimler, og så er vi ligesom i gang. Nu ved vi fremgangsmåden og hvordan at det skal se ud og hvordan det skal lægges. Så slet ikke tosset. Ligeledes så har vi jo fået disken her færdig, i hvert fald så færdig, som den lige kan blive, pt. Jeg havde jo ønsket at få en bordplade her ind under trappen, fordi at det der med at skal gå derfra og her ind under en trap og over på den anden side, det tror jeg simpelthen ikke vil blive brugt. Derfor synes jeg, at en bordplade hele vejen ind til trappen kunne være rigtig fin. Det har Andres nu lavet, og masser af dejlig hyldeplads under. Og jeg synes faktisk, det er ganske fint, fordi så har vi et arbejdsområde her, og ja, det har vi også herom. Og herom kan man jo sagtens være 2 og stå, hvor på den anden side, der kan man sige, der er der lidt mindre plads. Men igen, jamen, den her meter her inde under trappen, det vil man sandsynligvis aldrig nogensinde rigtig bruge alligevel, fordi så skulle man hele tiden rende under her, og det tror jeg ikke vil få brugt. Her der har vi en mulighed for at kunne udnytte den her plads, der er inde under trappen, med et arbejdsbord. Og hvad vi nu ellers finder på, det er, at det eventuelt skal være her. Det er jeg rigtig glad for. Trappen her, den fik jeg lige malet i går. Så den er færdig malet første gang, og den skal selvfølgelig have en gang mere. Men det passer super fint ind i rummet her. Altså alt i alt, det er bare rigtig dejligt. I morgen har vi også nogle tagsten, der også lige skal, der skal på tøjet. Og derfor så kan Svend ikke blive her i morgen. Så Pernille og jeg går i krig med at få fortsat vores malen hernede. Og der skal gøres ren op i naturaliseområdet. Nogle vinduer, der skal gøres ren, og der, ja, malen, grunder, funing af nogle fliser. Det er mørkt dernede lige nu, dem kan jeg vise jer i morgen. Eller dem kan jeg filme i morgen, men vi er klar igen i morgen. Og der er ingen tvivl om, hvor er jeg super glad for, at jeg har sådan nogle fantastiske Svende i DK. Tak for jer, siger mor her. Det har været en fornøjelse, og det er en fornøjelse at gå og arbejde sammen med mine Svende på det her projekt. Jeg elsker det. Jeg kan næsten blive sådan helt højhjertet. Lød forkert, men det er bare sandt. Så thumbs up. Aftenen eller mørket er faldet på nu, og det er regnfuldt. Jeg håber så meget, at den her fremtid her, der ligger inde i den her butik, den kan bringe mig og familien et helt andet sted hen igen med vores dejlige idéer. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig til at komme ind til Nørre Nebel og være en del af det miljø her i Nørre Nebel.